Det er vigtigt, at man kan finde ud af, hvem der har nogle forskellige ressourcer inden for forskellige områder, så man lærer og træner i at kende sine styrker og sine svagheder, og totaler sine styrker og sine svagheder. Det er noget med at skabe åbenhed omkring, hvem er egentlig god til hvad og hvorfor. Og jeg tør udtale mig omkring det, og jeg tør modtage feedback på det også, både fra min træner, men også fra de andre. Generation Handball.